Hej alle sammen, det er The Aussie Boy her. I dag skal vi lave noget lidt andet på den her kanal. Vi skal nemlig tjekke et rating system ud, så et sådan system med Ninjago sæson og hvordan jeg godt kan lide dem. Så vi har Amazing, Great, og så har vi en masse andre ting. Og så vil jeg så sætte de forskellige sæsoner ind i det. Så det jeg prøver at sige er, det er min liste over Ninjago sæsoner, eller min top 11 af Ninjago sæsoner. Så ja, lad os bare komme i gang. Så vi starter med den første season. Pilot season. Og jeg synes, at pilot season er fint nok. Altså det er det, der har gjort sig en Ninjago af. Nu sætter han bare lidt der midlertid. Det er det, der har sådan startet Ninjago. Så det synes jeg i hvert fald er rimelig fedt. Men igen, jeg synes ikke storyline er det bedste. Men igen, fordi det startede Ninjago, så tror jeg, jeg vælger at give den en grade faktisk. Fordi jeg synes ikke, at pilot season er amazing ligefrem, fordi historien ikke er så god. Så ja, den næste sæson, det er slangesæsonen, serpentinsæsonen. Og mange vil mene, at den er amazing. Og det synes jeg på en måde også. Det er den første sæson, jeg rigtig startede med at se, fordi jeg så faktisk ikke pilot season som den første. Og jeg synes, at det er en virkelig fed. Altså, den er bare virkelig fed med alle de fede battles. Det har en god story. Og faktisk har sæsonen bare det hele. Så jeg synes bare, at sæsonen har det hele. I hvert fald synes jeg, den er rimelig god. Nu kommer vi så til den noget lidt anderledes. Så vi kommer her til The Final Battle Season. Og ja, mange igen vil mene, den er god. Jeg har en lidt anden mening. Jeg synes, at det er en fed. De to sidste episoder, eller tre, er rimelig gode. Men så er der også nogle med i det. Altså, de andre afsnit er fint nok, men igen ikke det bedste. Så jeg synes, den skal komme på den her. Så ja, det er bare det, jeg mener. Det næste, vi har her, er Rebooted. Og Rebooted synes jeg faktisk er great. Jeg kan virkelig godt lide en storyline i det. Men der er nogle ting, hvor jeg tænker med. Men nu når jeg tænker over det, er der også nogle virkelig fede ting i den. Så jeg tror faktisk, vi rykker den op til Amazing. Jeg synes faktisk, at den er rimelig fed. Ej, jeg ved det ikke helt. Vi giver den en grade. Så ser vi lige, hvad tiden bringer her. Nå, den næste sæson efter Rebooted er sæson 4. The Terminal of Elements. Turneringen om elementer. Og jeg synes, at turneringen om elementer, den har fortjent en amazing. Den er bare mega fed. Jeg elsker alle battles. Jeg kan bare virkelig godt lide den. Så ja, den kommer simpelthen på Amazing. Den næste sæson, vi har, er. Er det ikke den her? Nu skal jeg lige tænke. Jo, det er Ghost-sæsonen med Morrow. Det er det bare lige midlertid. Og jeg synes, at faktisk, ja, det er en rimelig god sæson. Men igen, der er ikke. Altså, det er ikke den bedste. Jeg ved det ikke helt, om jeg skal sætte den på Great eller Amazing. Fordi jeg synes igen, at historien er mega fed. Men altså, ja, jeg ved det ikke helt. Vi giver den en grade. Fordi jeg synes, at det er nogle fede episoder. Men igen, det er kun de der sidste episoder, der er gode. Jeg synes, nogle af dem i starten er lidt kedelige. Men jeg ved ikke, om det er bare fordi. Ja. Jeg tror faktisk, at vi giver den hernede, fordi det er ikke den bedste sæson alligevel nu, når jeg tænker over det. Nu kommer vi til den her lidt mærkelige Ninjago-sæson. Det er lidt mere en lille film. Og den er bare. Den er egentlig bare dårlig. Nej, det giver noget. Altså, det er fint nok at se den. Jeg vil nok anbefale at se den, men den er bare ikke særlig god. Jeg tror faktisk, at den rører helt herned, fordi jeg kan ikke særlig godt lide den. Ja, det er bare min mening. Skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvad jeres mening er, og I må også gerne sende mig et billede af, hvad jeres mening er med de her ting. Men I kan også bare skrive ned i kommentarfeltet. Der kommer også et link ned til den her hjemmeside,
Og jeg vil lige sige, at i fremtiden kommer der masser af videoer med den her hjemmeside. Jeg elsker den virkelig meget. Og den her video er ikke sponsoreret af den. Så ja. Men i hvert fald er det alt i alt er det en god hjemmeside. Nå. Næste season. Det er Pirat Season. Eller Skybounted, tror jeg den hedder. Igen. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Så jeg synes, det er et rimelig godt plot med Natterkan. Og jeg synes også, at det er fint nok med nogle af de andre plots. Jeg synes, det er lidt underligt. Nej, altså, der er nogen, der vil mene, at det er underligt, at tiden den spuler tilbage. Jeg holder lidt på begge sider, så jeg synes, det var fint nok, at de gjorde det. Men på en måde er det også lidt irriterende, at de gjorde det, fordi det ødelagde sådan lidt, sådan som alle havde glemt sæsonen. Og det synes jeg var en lille smule ærgerligt. Men alt i alt synes jeg, at sæsonen er virkelig fed. Så den kommer op på en grade. Ja, det gør den. Næste season. Hands of Time. Også en fed season. Men ikke min yndlingsseason. Så jeg tror, vi sætter den her op. Fordi igen. Ej, jeg ved det ikke helt. Den er også rimelig god. Så plottet er fedt, ja. Den kommer på en grade. Jeg synes, at det er fedt, selve plottet i seasonen. Hvad sæsonen handler om. Jeg synes, det er fedt med alle de der historier, som Sensei Wu fortæller. Hvor man sådan får sådan nogle flashbacks. Eller sådan, man får en lidt mere forståelse af Ninjago-historien. Så det synes jeg er en rimelig fed ting. Og så synes jeg faktisk også, at det er et rimelig fedt plot med, at Sensei Wu forsvinder. Nu kommer den bedste. Den bedste af dem alle. Sons of Garmadon. Jeg elsker den her season. Jeg elsker, at de brugte. I starten synes jeg, det var lidt underligt, de brugte nye hår for Lego Ninjago The Movie. Men nu elsker jeg det simpelthen bare. Det er bare mega fedt, den måde, den er på. Plottet er virkelig fedt. Storyline fedt. Battle scenes fedt. Alt er bare fedt for den her sæson. I må selvfølgelig gerne skrive ned i kommentarerne, om jeg tager helt fejl. Men jeg elsker den i hvert fald. Så den kommer helt forrest, hvis jeg lige kan det. Nå, det kan jeg ikke. I hvert fald, den kommer på amazing. Alt i alt er det bare en mega fed season. Og den næste season, den er også virkelig fed. Den får også en amazing. Igen, battle scenes, det hele er der. Jeg synes, det er en så fed season. Den er ikke lige så fed som Sons of Garmadon, men det er nok to af de bedste seasons Ninjago nogensinde har lavet. Og det vil jeg bare sige Ninjago. Og jeg ved godt, at jeg er en stor Ninjago-fan, men det her, det er bare godt. Ja. Næste season, sæson 10. Igen, mega fedt også. Den kommer også på en amazing. Så de her tre sæsoner er faktisk bare verdens bedste sæsoner. Og så rører vi lige ned igen. Ned ad skibakken. Så kommer det værste. Vi har her sæson 11. Altså bare helt forfærdeligt. Episoder på 10 minutter, synes jeg er lidt rimelig irriterende. Mega irriterende. Jeg kan... Story er fin op. Så jeg tror, at den får her. Fordi igen, story er heller ikke det bedste i den første del af sæson 11. Jeg synes bare ikke lige, at det er det bedste. Det er et fint nok plot med hende der. Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. S. Fever. Men det mærkeligste er, næste del af sæson 11, bum, så har de bare glemt alt til hende. Så er hun i fængsel, og så glemmer man bare alt om hende. Hun kommer ikke engang med i nogen andre Ninjago-sæsoner. Det synes jeg bare er lidt ærgerligt. Så den kommer også bare der. Nej, faktisk kommer den her, fordi jeg synes, at den anden del af sæson 11 har nogle bedre plots. Jeg kan godt lide Akita, jeg kan godt lide personerne, og jeg kan godt lide selve storyen. Det eneste er, at Akita hun nok aldrig kommer med i nogle Ninjago-sæsoner, og det har jeg bare sådan lidt med. Så ja. Sæson 12 Prime Empire er her desværre ikke, så jeg kan desværre ikke sætte den på det her. Men altså, hvis jeg skulle sætte Prime Empire på noget, så vil jeg nok sætte den. Jeg har ikke set helt Prime Empire, men jeg har en fornemmelse af, hvad den handler om. Og jeg synes, at det er fedt. Så den vil nok komme på en grade. Så ja. Nu er det sagt. Og den næste season, sæson 13, den har I nok ikke set. Så det er nok spoilers.
Bare lige så jeg ved det. Så op ud af den her video, hvis I ikke vil have spoilers. Jeg kan godt lige, måske, hvis jeg lige kan finde ud af det, lave et link til ham YouTuber, der viser alle episoderne på engelsk, hvis I gerne vil se dem. Det kan I lige. Det kommer lige nok. Jeg tror, jeg finder ud af det. Måske kommer det ikke. Det må I lige leve med. Men i hvert fald, sæson 13. Fed sæson. Igen, 10 minutters afsnit. Irriterende. Men for en gang skyld, har jeg næsten lyst til at give den en grade. Fordi jeg synes faktisk, at den var helt fin. Og det er heller ikke, fordi de der 10 minutters afsnit ødelægger alt. Jeg synes bare, at det er lidt irriterende. Jeg kunne bedre lide de gamle sæsoner. Men jeg sætter den faktisk på en grade. Så ja, det var alt for min kæmpe Ninjago. Halløjsa ting. Hvis I gerne vil se flere af de her videoer, så skriv ned i kommentarerne. Men jeg kommer nok også til at lave flere af dem i forvejen. Så det må I leve med. Men i hvert fald var det virkelig fedt at lave den her video. Jeg håber også, I synes, det var fedt at se på. Og så håber jeg faktisk bare, at vi ses i næste video. I må også gerne lige skrive noget i kommentarerne, hvad jeg skal gøre, når jeg får 30 abonnenter. Og det skal ikke være noget med chili. Guys, I skal ikke give mig noget med chili, så dør jeg, okay? Så det kommer ikke til at blive noget med chili. Måske noget med kanel. Men I behøver ikke at give mig noget med kanel. Eller, jeg kan også lave en eller anden klam drink. Det må I gerne skrive, om I gerne vil have. Ja, det tænker jeg, det kan jeg godt lave, når jeg får 30 abonnenter. Eller, måske skal vi lige vente lidt. Måske skal jeg have 35, det finder vi lige ud af. Skriv ned i kommentarerne, hvad jeg skal gøre, når jeg får 35 eller 30. Det vil jeg blive glad for. Nå, det var alt for den her video. Vi ses, guys and girls. Vi ses i næste video alle sammen.